Nu er jeg rigtig server i hjernen. Ja, okay. Vil jeg ellers stikke af? Nej, så skyd mig over ryggen. Venstre, venstre, hold. Legend. Bitch ass. Ej, jeg spiste et stykke hånd i flæskesværene. Jeg gjorde det ikke, fordi jeg tænkte på Magnus. Læg posten væk, Kasper. Du kan også bare mute, selvfølgelig. Det kan jeg ikke. Jeg er nødt til at snakke med mine venner. Det er rigtigt. Altså, det er Ja. rigtige venner. Sidder de ude i partybussen, eller hvad? Hvor er han henne? Her, det er jo kasseregister. Cash register. Ja, han er ovenpå. Bitch, husk nu døren. Jeg har tændt mit lys. Skal jeg fragge? Nej! Lorte frag. Jeg er downet kraftet. Er det indenfor? Nej, hvor er det Jeg er irriterende, indenfor. mand. Ja, han er ind til venstre, ind til Der venstre. kommer en ind ad til. døren. Jeg skal op hurtigt. Fik du ham indenfor, Magnus? Ja, jeg fik begge to. Godt. Jeg troede først, det var fætter, der kom ind ad døren. Nej, det var det ikke. Der er noget, der løber derinde. Ja. Ja. Husk painkiller. Der er en spiller, ja. Han skal ikke have det safe der, Magnus. Jeg skal lige have en painkiller. En ned. To ned. Sindssygt. De fik ikke savet. Det er mit nu. Så er der ikke en skid i. Penge. Og ram. Det kan også stød. Og det er en skaf her. Der er på lige skød jo. Jeg er idiot. Spiller! Åh! Jeg kommer. Der får en heroppe. Jeg knocker. Han skyder mig. Jeg er på vej. Jeg er død. Yeah! Christ, det skal gå hurtigt. Godt lavet.
Fuck ja, mand. Jeg står deroppe. Hvor er han henne? Står ved vinduet i det lille hus. Ja. Lige væk. Ja. Tilbage. Der løb en. Jeg ser ham, han sidder nede ved bilen, han løb tilbage igen. Nede ved den hvide varebil. Den kan du ikke se. Jamen, jeg har slået Han kommer ned. Der røg Jamen, en. jeg har slået 2 af dem. Der røg den sidste. Ja, han kommer venstre side gul, venstre side gul. Han har set her. Jeg har lige ramt en til. Ja, jeg kommer. Han død. Jeg slår ham ihjel. Jeg ser ham. Han var ikke ham. Ja, han er venstre side gul. Han er død. Værsgo. Stærkt. Godt arbejde. Jeg har nok en af dem. Det var et sindssygt skud. Han har gasset os nu. Jeg netter igen. Oh shit. Spidsen. Kommer et bang nu. Der. De er slidt derude. Pas på spidsen. Ja, det ved det. Jeg løber bare rundt om her. Langt ned. De er nader. Ja, men jeg skal lige langt ned. For jeg skal forbi det gas der. De er nader for sygt herude. Der er en, der er downet. Han er død nu. Hvor han kan. Peter, hvad laver du? Jeg er med. Kom nu op og hjælp, mand. Jeg har dræbt den ene. Jeg har ikke gasmaske, så jeg også kan lige ikke meget. komme derover. Jeg heller ikke. Jeg skal rundt om trappen her. Som Klamme gjorde. Der er noget herovre. Det er også spillere. Ja, det er en bagved. Pas på. Jeg bliver fucking nødt. Jeg bliver nødt til at mætte, mand. Smid dig ned. Ja, det er med at gøre det. Vi har stadig en på spidsen. Det var en thermal. Jeg fik en thermal. Død thermal herovre. Træk tilbage, lad os trække tilbage her. Så ved vi, der er flere. Jeg skal fucking have det thermal der. Ja, slap nu af.